Okay, i dag skal vi snakke om følelser. Det er vigtigt at åbne sig op, som man siger. Så jeg siger det bare lige, man. Jeg er så ligeglad, man. Okay, nok om det. Så skal vi til mit chili review. Okay, det lyder vildt nok der på mit Sony-anlæg, man. Jeg er ikke sponsoreret, men I skriver bare, hvis det er. Okay, så vil jeg sige, at man får lyst til at drikke rigtig meget Harbo-Cola også, når man hører chili, så han får 5! Okay, hvad sker der for det? Man ved her på kanalen, så er vi et med Gud, så der kommer lidt shout-out til ham der med Jesus også. Okay, her kommer ugens bibelvers. Herren er min hyrde. Jeg lider ingen nød. Han lader mig ligge på grønne enge. Han leder mig til det stille vand. Han giver mig kraft på ny. Han leder mig ad rette stier for sit navns skyld. Okay, og 5 stener nok det der, mand. Så får lige en bonus her, men så skal I kraftigt nok lige subscribe der ved, så den kommer her, okay? I begyndelsen var ordet var Gud, og ordet var Gud, og han var i begyndelsen hos Gud, og alt var blevet til ham, og uden ham var intet blevet det, som er i hans liv og sådan noget, så vil sige, menneskers lys og lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Like videoen, hvis du er sejr, så subscribe, hvis du er endnu sejr, okay? Amen!